Jamen, Hasmanke er en virksomhed, der udvikler og producerer maskiner til småkage- og kikseproduktion til hele verdensmarkedet. I det her projekt der har vi fokuseret på at få strømlinet produktionen af vores tyller. Tyllerne bruges til produktion af forskellige småkager, vaniljekranse eller forskellige småkager med og uden marmelade på. Vi har i mange år lavet vores tyller manuelt, og vi har en ansat til det, så er vi meget afhængige af den ene person. Så derfor var det meget interessant, hvis vi kunne gå ind og lave en mere uafhængig produktionsform. Og også en mere ensartet form for produkt. 3D-print det er jo klar fordel, fordi det giver os nogle mulighed for at lave, vi bliver mere frie i vores design. Vi kan lave mange flere sjove fasoner, ikke, som faktisk ikke er muligt med traditionelle fremstillinger af tyller. Hans Meiner kan stille det helt basale krav, at de emner, vi printer, eller når vi laver noget, så skal det være fødevaregodkendt. Og i fødevaregodkendt, der har man dels en migrationsanalyse, hvor vi har kontrolleret, at de indholdsstoffer, der er i både vores rustfrie stål og vores titanium, at de ikke går over i fødevareemnet, så der har vi fulgt de normer, der er. Og så har vi i vores produktion en komplet sporbarhed igennem produktionen. Så vi ved, når jeg har et specifikt emne, så kan jeg gå ind og sige, hvilken dag det er produceret, hvordan mine produktionsparameter har været i produktet, helt tilbage fra, hvor jeg får mit pulver ind i huset, som jeg producerer ud fra. Jamen her på Hasmanke, der har de jo eksperimenteret i også at 3D-printe på noget til fødevareproduktion, hvor der traditionelt jo er meget skarpe standarder omkring fødevaresikkerhed, og herunder også det her med rengøring. Så der er man meget interesseret i eksempelvis at kunne gøre at bruge rustfri stål. Det er ting, som vi jo kunne se, man let kan bruge også selvfølgelig i andre fødevareproducenter, men måske også i Medico. Så på tværs af brancher, så er resultaterne her på Hasmanke rigtig interessante. De er faktisk de blev bedre, end jeg overhovedet havde forestillet mig, da vi startede på det. Og vi er jo så langt, så vi kan bruge det i vores produktion nu. Og det er det, vi vil fremover på vores tyller. En vis udtrækning i hvert fald. Der er nogle lige tyller, som vi stadigvæk vil lave på traditionel vis, men hovedparten vil skulle laves fremstilles med 3D-printerteknologi.